Hej, jeg hedder Thomas. Ligesom så mange andre så elsker jeg politik, og jeg elsker at se nyheder. Jeg har tænkt, og jeg vil gerne sætte mig det mål at forstå og lære alt om medier og politikerne. Eller i hvert fald noget af det. Derfor har jeg valgt at tage ud til Politikskolen for at møde Louise Skov, som er ekspert inden for politik og medier. Hej Thomas, jeg er Louise, og jeg skal undervise dig i dag. Så Louise, jeg vil gerne vide alt om politik og medier. Hold da op, det bliver ikke helt let. Nej, det er derfor jeg håber, du kan hjælpe mig. Det tror jeg faktisk godt, jeg kan. Fedt. Til at starte med, kan du så forklare mig, hvad medier er? Ja, det kan jeg godt. Er det ikke sådan noget med mennesker, der giver os informationer over internettet og fjernsynet? Det er næsten rigtigt. Et medie er et kommunikationsmiddel, som kan formidle information ud til en større befolkning. Det kan man gøre gennem tekst, billeder, lyd, grafik, animation eller video og film. Det budskab, som mediet gerne vil ud med, skal selvfølgelig passe til målgruppen. Nå ja, selvfølgelig. Okay, nu skal du lære lidt om, hvordan politikerne bruger medierne i deres hverdag. Man kan opnå omtale i medierne på 3 måder. Kender du dem? Nej, dem kender jeg ikke. For så kan jeg fortælle dig det. De 3 måder er politisk reklame, debatprogrammer og deltagelse i den offentlige debat i nyhedsmedierne. Forstår du det? Nej, ikke det hele. Jeg har lidt spørgsmål. Hvad er en politisk reklame, og hvordan kan politikerne deltage i en offentlig debat? Ja, det var et rigtig vigtigt spørgsmål. Politisk reklame kan man finde i trykt presse, aviser og foldere. Reklamen er med til at profilere partiet og dets mærkesager. Det er gennem medierne, at befolkningen informeres om politikernes holdninger og adfærd. Men kan jeg afbryde, fordi jeg har hørt, at forskellige aviser de har nogle journalister, som skriver de artikler, og de er ikke særlig gode til at holde sig objektive, er det hvad? Det er fuldstændig rigtigt. Reklamerne har et troværdighedsproblem, og det ved borgerne udmærket godt. Derfor forholder de sig kritiske og skeptiske. Okay, jeg er med på, hvad en politisk reklame er, men hvad er så med en offentlig debat? Ja, altså den offentlige debat, den foregår selvfølgelig typisk gennem medierne. Det kan fx gå igennem meningsmålinger. Det betyder, at man indekredser den offentlige mening. Ja, okay, nu giver det meget god mening. Det næste, vi skal snakke om, det er den 4. statsmagt. Ved du, hvad det er? Altså, jeg hørte om den første, anden og tredje statsmagt, men den 4. kan jeg ikke lige huske. Det er stadig en god start. Kan du nævne de 3 første for mig? Ja, der var den lovgivende magt, som ligger hos Folketinget, der udarbejder og vedtager lovforslag. Så den udøvende magt, den finder man hos regeringen, der administrerer lovene, mens domstolen har den dømmende magt. Wow, jeg er imponeret. Du ved allerede meget. Men medierne er den 4. statsmagt, fordi de netop har fået en kontrollerende rolle i samfundet. De har til opgave at undersøge sager, der har interesse i samfundet. Man kalder dem også demokratiets vagthund. En vagthund, der holder øje med magthavere og sørger for, at ingen misbruger magt. Demokratiets vagthund, den stilling har jeg aldrig hørt om. Okay. Det kan jeg godt forstå, fordi det er der ikke noget, der hedder. Der findes nogle forskellige roller i demokratiets samfund i forhold til politik og hvordan man holder styr på etik og regler. Hvilke roller er det så? Der findes 4 forskellige hunde i demokratiet. Der er jagthunden, hvor journalisten snuser kritiske historier op og bider sig fast for at få et svar. En anden rolle er vagthunden, den er sådan meget arrig og snusende, men holder øje med, om alle regler overholdes. Det kan fx være i forbindelse med magtmisbrug eller svigt hos politikere og andre magtfulde folk. En tredje rolle er hyrdehunden. Hyrdehunden prøver at inddrage borgerne, så borgerne selv går i gang med at diskutere, f.eks. via et debatoplæg. Så er der den mere aktive form for hyrdehund, som kaldes for redningshunden. Her spiller medierne en aktiv rolle i forbindelse med at finde løsninger på alle problemerne. Wow, nu har jeg faktisk fået en ny forståelse. Det er meget vigtigt, at pressen er åben og kritisk. De har ret til at kigge myndighederne i kortene. Hvis politikerne misbruger borgernes penge eller andet, så skal medierne have lov til at afsløre det. Så det er derfor, man ser den 4. statsmagt af medierne, fordi de har så meget indflydelse på vores samfund, og de realiteten kan melde folk, hvis der også er misbrug. Det er helt korrekt. Ved du, om det er i alle lande, at de har sådan en frihed, som vi har? Det vil jeg gerne svare nej til, fordi det er ikke i alle lande, de sådan er vagthunden. I Kina for eksempel kan man få straf for at sætte politikerne i dårligt lys, og det er begrænset pressefrihed, som ellers er en vigtig del af demokratiet. Og det kalder vi for censur. Hold da op.
Du har godt nok sat dig godt ind i det her stof. Men tilbage til det første emne. Medierne bruges af næsten alle, og det bruges jo skam også af politikerne. Altså ja, jeg følger Uffe Elbæk på Twitter, og nu ved jeg, at de sådan tit har de der, hvad er det nu, det hedder, de der, hvad med spin? Mener du spindoktor? Ja, lige præcis. Fordi det er ikke altid, at politikerne selv tænker på deres sociale medier. Nogle gange så giver de deres spindoktor en tekst, som de så retter og lægger op på deres profil. Men ved du, hvad spin som begreb handler om? Nej, men det vil jeg gerne vide. Spin som begreb betyder at dreje rundt. I praksis handler det om at formidle budskaber mellem afsender og modtager. I spin forsøger afsenderen bevidst at påvirke modtagerens opfattelse og at præge modtageren i en bestemt retning. Så du siger, at en spindoktor manipulerer borgerne på politikernes vegne? De manipulerer ikke. Det er bare deres job at formulere budskabet ud bedst muligt, så politikerne kan få omtale og forhåbentlig trække stemmer til sig. Okay, det lyder lidt som et stort ansvar, men jeg er med. Godt. Hvornår tror du, at medierne helst ønsker at blande sig? Altså, jeg kunne forestille mig, at det var under valgkampen. Det er rigtigt. Der blev blandt andet lavet en undersøgelse om, hvorvidt medierne styrede valgkampen i år 2007. Det viser sig, at 80% af politikerne svarede, at medierne dominerede valget 2007. Men journalisterne selv mener, at de ikke har den afgørende betydning. Konkluderer, at politikere og journalister vil være uenige på rigtig mange punkter. Det gør nok, at vi stadig kan arbejde sammen. Ja, altså, det virker lidt mærkeligt, men de kan finde en balance. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad borgerne, sådan, hvordan de lader sig påvirke, og hvilke tricks, der sådan påvirker dem. Rigtig godt spørgsmål. Journalisterne har rigtig mange tricks, men en af de store er helt klart den måde, de forholder sig til historien på. En journalist kan ikke være 100% objektiv. Så man kan sige, at de gør det for at trække læserne og skabe en vis spænding. Det gør historien mere levende, hvis den er skrevet subjektivt, og det får modtagerne til at tænke og reflektere. Ja, okay, jeg er med. Hvis du skulle bedømme, hvor troværdige journalister så? Journalister er langt fra toppen, når der bliver lavet undersøgelser om de mest troværdige folk. Wow, jeg er overrasket. Tænk, at det lille har så stor indflydelse på samfundet, selvom danskerne synes, det er så utroværdige. De er nemlig med til at lave stereotyper og generalisere befolkningen, trods det var meningen, at de skulle holde sig objektive. Det vidste jeg ikke. Jeg har virkelig for meget af det. Mange tak, så vil jeg gerne smutte hjem. Måske se lidt nyheder, og så kan jeg jo måske se, hvornår de manipulerer med mig. Det er jeg rigtig glad for. Smut du hjem, og tak for i dag. Selv tak. Hej. Hej hej.